kiss for you. Ved du hvad, Mikkel? Jeg har en plan. Vi skal ud herfra, vi skal i B. Det lyder spændende, Emil. Men ja, og jeg har lige præcis, hvad der skal til. Okay, men jeg tænker lidt, at vi starter med at vise, hvad dagen er, vi står i her. Fordi at vi har nemlig fået nyt design, kan man sige. Og det er simpelthen en af hjælperne på MeCraft her, der har hjulpet os med det. Det er simpelthen Charles. Og vi synes, det er et mega lækkert design, og vi har fået sådan et edderkoppebillede her, og... Ja, malet af Charles står der. Og så har han simpelthen også sorteret alle vores ting. Og jeg tænker lige, at vi prøver at kigge vores donationsting. Uha. Der er mange, mange lækkerier. Og der er en nøgle. Og der er nogle ting her fra Sejr. Der er simpelthen... Uha. Var de også der i? Ja, de var i den øverste. De var i den øverste, okay. Men der er to svær her, som er nametagget. Og det er super, super fedt. Så jeg tænker bare, at vi smider det over i vores sværkiste. Det har vi der. Og vil du være, Mikkel? Det gør jeg ikke, nej. Prøv at kigge herop, ikke? Da-da! Hvis du prøver at kigge ud i din side. Jamen, jeg ved det godt, fordi mig og Emil, vi har virkelig, virkelig farmet herinde. Og det har vi gjort med vores farm herop. Jeg ved ikke, om I har set den før. Det har I. Jo, det har I, fordi vi lavede det i sidste afsnit. Men vi har simpelthen bare gået og farmet. Og tjent en masse penge. Og som I kunne se i vores kiste der, så har vi altså stadig en masse brød, som vi skal ned og sælge. Og jeg tænker jo bare, at det er den plan, som vi går efter, Emil. At vi sælger det brød, vi har der, og så skulle det egentlig være nok til at ranke op til B. Yeah. Og vi skal da selvfølgelig også tjekke B ud i det her afsnit her. Det synes jeg, vi skal. Så, men i hvert fald, det her design her, det kan vi utrolig godt lide. Der er grønt gulvtæppe. Og så har vi fået os et mega lækkert køkken her, hvor vi faktisk bare kan trykke på den knap her. Bup. Og så kommer der Emils drømmefanger ud. Jeg ved ikke, hvorfor den ligger der i. men så kan vi højklikke, og så får vi noget mad faktisk. Så er der en skraldespand her. Så ja. Men jeg har faktisk 30 wheat, så laver jeg lige hurtigt om til brød. Og så tænker jeg faktisk, at... Brød. Ja, så tænker jeg faktisk, at vi hopper derned lige om lidt. Sådan der. Det skal lige siges, at mig og Emil, vi har jo en Instagram. Og mig og Emil, vi er jo, ja, vi er kommet med på moden og har fået os en Instagram. Så det kunne være super, super fedt, hvis I gad at gå ind og følge den, fordi så kan I se vores hverdag. I kan simpelthen gå ind og se billeder, som vi poster af os i hverdagen. Så hvis I er interesseret i det, så kan I gå ind på linksene nede i beskrivelsen og følge os der. Men det er simpelthen noget, vi har oprettet her for nylig. Yeah. Mikkel? Ja? Jeg har noget brød til dig. Super. Hvis du lige dropper dit brød, så... Jeg har 10 stykker her. Okay, jeg skal lige have sat min drop på en anden knap, fordi jeg kom til at sætte det på kontrol, så der zoomer jeg samtidig med. Ja, whatever, vi har så meget brød. Men hvis du lige deler det op. Ja. Så skal jeg lige have sat det op her. Okay. Men vi har altså sindssygt mange ting, og jeg tænker lidt, at vi måske inden kan lave sådan en lille drop eller sådan noget. Ja. Selvfølgelig ikke med vores materielle ting her. Fordi det er jo ikke noget, som de kan skaffe normalt. Men vi skal i hvert fald have lavet det med nogle mineraler og sådan noget. Sådan der. What? Okay, så tænker jeg, at vi tager noget rustning på. Det kan eventuelt være detonerede rustning. Vi hopper lige derned, og så får vi det solgt. Ja, det tænker jeg også. Okay, der er godt nok... Der står nok nogle farlige gutter. De står godt nok bare camper black market her, men så er det heldigt, vi er usynlige lige nu. Men... Vi skal have sådan noget brød, og vi håber på, at det er nok. Det er det, fordi en stak, det kan sælges for 5.000. Jeg har faktisk 5 stak i overskud. Jeg har 77.000. Ej, det kan vi bruge til mad. Men i hvert fald, nu har vi i hvert fald penge til at kunne ranke op. I kan se ud i siden, der står der, at prisen for mig, den er 49.633. Og det er muligvis, fordi jeg er OP. Det ved jeg ikke helt. Men i hvert fald, det er omkring de 50.000, så det godtager vi. Men nu er vi sådan set klar, og jeg tænker bare, at vi hopper tilbage til vores celle, og så får vi taget en masse ting, som vi kan give ud. Skal vi ikke bare hoppe tilbage? Jo, det gør vi. Åh, der er mange mennesker samlet her, og de er simpelthen klar til at få en masse lækre ting, som vi har samlet sammen. Og det kan godt være, at de tænker, hvor delen er alt jeres hjernearmor hen og så videre, men vi vælger at give nogle nøgler og en masse andre materielle goder til dem, sådan så de selv kan komme godt i gang. Men Og ved du hvad, Mikkel? Nej. Jeg synes, den her Emils drømmefanger, det er der en heldig gut, der skal have nu.
Ja, det synes jeg også. Men vi kan nærmest ikke se noget. Altså, men lad os nu ikke bare droppe en masse mad og noget lapis og så videre. Væk med det, væk med det, en nøgle der og en nøgle derover. Og en masse træ, som jeg har samlet sammen. Hvad har du samlet sammen i mig? Mikkel, prøv at stå stille. Skal jeg stå stille? Så. Åh, okay, der bliver jeg da tapet her. Nå, så står vi, vi står faktisk ude i luften. Ja, ja, prøv at se en gang. Det er fordi, vi står på sådan en barrier block her. Men så står vi heroppe, så kan man bedre se, hvad der foregår. Men vi smider bare en masse ting ud. Sådan der. Så tror jeg, at de har fået en masse. Det tror jeg også. Ved du hvad, Mikkel, skal vi ikke bare skrive skråstreg-ranken op nu? Det tænker jeg også. Åh, mit jernarmor, det skal jeg da lige smide væk. Sådan der. Yes. Så var de heldige. Okay. Så det hedder skråstreg-rank. Op. Er du klar? Boom. Jeg gjorde det. Yeah. Så kan vi lige hurtigt gøre chatten stor, og så kan vi se GG. Så er der sikkert mange, der skriver tillykke. Men nu er vi i B. Yeah. Og prisen for at ranke op til A, den er 1,5 million. Så det der er lang vej nu. Men vi starter ud med 250 i hvert fald. Og det er jo rimelig godt. Ja, dog skal lige sige, at priserne herinde, hvad man kan købe og sælge for, de er noget højere end i B. Så selvfølgelig er det ikke sådan, at det er samme priser i B, og man bare, eller i C, og man bare tænker, åh, 1,5 million. Ja, det er helt rigtigt. Man tjener utrolig hurtigt penge herinde. Men det kan godt være, at det ligner lidt C det her, men der er andre ting. Der er for eksempel sukker og træfarm, og så er der noget herovre, som hedder parken, i stedet for biblioteket. Så er der noget, der hedder parken, fang vandet ting her. Og hvis vi starter med at tage et kig på shopsene her, så kan man se, hvad det er, man kan skaffe. Man kan skaffe fisk. Yeah. Og det herovre, det er til donators, så til jer, der køber ranks, så kan I sælge det lidt dyrere. Ja, yeah, og der er også kommet donatorrank herinde. Ja. Eller donators, eller? Det er der nemlig. Skal vi prøve at tage et kig på dem? Ja. Yeah. Det kan vi bare lige hurtigt gøre. De er lige herinde til venstre, når man starter. Herinde, ja. Så bor man i sådan en kæmpe... Åh, han er det søde, ham der. Er det? Tak. Åh, hvad? Jeg vil også gerne have nogle diamanter. Åh, god start, må man sige. Men man bor simpelthen inde i sådan en blok sammen her, så hvis jeg er nogle venner, der har købt en rank sammen, så er det utrolig fedt sted at have værelser. Men jeg tænker bare, at vi hopper tilbage i hvert fald. Det er skråstregsborgen, står der. Så skråstregsborgen. Og så kan vi nu løbe ind i B-portalen. Sådan der. Men vi har ikke nogen, vi har ikke noget værelse her. Så jeg tænker, at vi leder efter et. Skal vi ikke gøre det? Jo, altså nu er der lige kommet nogle flere herhenne. Ja, øj, vi bliver nakket. Løb, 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 løb. Køb et hurtigt. Ja, det tænker jeg også. Men alle sammen lige, øj, her. Bup, skynd dig ind. Åh, yes, super. Noget, du har købt det? Det ved jeg ikke. Det tror jeg. Jeg kan lige prøve at hugge den sten her. Nej, det gjorde du ikke. Du ved ikke at købe det. Det er fordi, du har ikke nok penge, Mikkel. Kan du lige tage de her diamanter? Nå ja, jeg har ikke nok penge. Ej, hvor er vi dumme. Skal vi ikke gå til spawn og så købe en pickaxe og så videre, og så få mint lidt? Jo, det gør vi. Og så vende tilbage, når vi muligvis har fået nogle flere penge. Så er der reset, Mikkel. Vi skal skynde os. Ja, yeah, det skal vi. Og ja, jeg tænker bare, at jeg går efter jern, fordi det kan man sige til rimelig meget. Så jeg går i hvert fald efter jern. Jeg ved ikke, hvad du går efter, Emil. Jamen, jeg går også lidt efter jernet, og så leder jeg jo selvfølgelig efter noget diamant. Ja, og jord, det skal vi også lige huske, fordi så kan vi jo starte vores egen farm. Hihi. Er det ikke også noget med, der er emerald? Jo, det er der vist. Herinde i B, der er der kommet emerald. Det er der ikke i C-minerne, men det er der kommet her i B. Så de er også, det er nogle flotte sten, man kan ja, have i sine celler. Og ellers så kan man sælge det til utrolig mange penge. Men jeg tænker bare, at vi miner videre. Så har vi simpelthen fået minet en masse dejlige mineraler. Og nu tror jeg sådan set, at vi har råd til at kunne købe en et værelse. Men vi går bare herind og sælger det. Jeg har 9 jernår, så det skulle gerne give en masse penge. Hvad er det nu, et værelse det koster om dagen? Jamen, det koster faktisk det samme som I ser. Hvilket overrasker mange, men det er fordi i B og i C, der er det samme størrelse celler. Dog i A, der er det noget helt andet. Altså der er det, A det er noget helt andet. Ja. Det er faktisk ikke indendørs, men mere kan jeg ikke råde. Jeg overvejer alle, der sælger de to diamanter her. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi kan bruge dem til. Det gør jeg. Jeg har solgt mine. Bum bum. Hvor mange penge har du? Jeg har 3.400.
Jeg er 4050. Så I kan godt se, at man kan altså hurtigt skaffe penge anden. Men jeg tænker bare, at vi hopper tilbage til en celle. Boom. Så er den købt. Og så kan vi jo gå hen. Oh, sådan der. Sådan der. Så skal vi bare have bygget vores vores egen lille hytte her. Ja, se. Ja. Ja, det er flot. Men jeg tænker også, at vi kan spørge rengøringsdamen igen. Der er jo måske en rengøringsdame her i B. Hallo, la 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 la. Det er for pjattet, det der. Yes, sir. Hvad? Så er det bare derudad. Åh, jeg kan godt lide, at du kæmper i Vanish. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg er unvanish. Nå, okay. Men vi skal have smidt vores ting af en vores værdifulde genstande. Og jeg har jo noget jord, som vi kan lave en lille startfarm af her. Sådan der. Er den ikke fin? Mm. Okay, så Emil han foreslår, at vi skal ind og fange nogle torsk og nogle sild, sådan så vi kan blive rige fiskemænd. I gør, Emil? Ja. Og der skulle stå en vis fisker Jens, eller fisker... Fiskerkaj. Fiskerkaj. Det fisker kalder du ham. Okay. Det er fisker Jens, ja. Og det foregår lidt på samme måde, som det gør i C, hvor man højreklikker på personen. Så skriver man, leverer fisk til Jens. Man skriver simpelthen 1. Nå, det gad den ikke lige. Vi prøver igen. 1. Sådan der. Accepter. Yes. Sådan der. Så skal vi give ham 10 af de der fisk, som han står med i hånden der. Og det kommer til at tage lidt tid. Så jeg tænker bare, at vi klipper lidt. Der er nogle fiskestænger, man kan købe herovre. Så vi køber sådan en. Og så, og så er det bare at gå i gang. Så er det bare at gå i gang. Jeg har 9 fisk. Jeg ved ikke, hvor mange du har, Emil. Jeg har fået 10. Du har fået 10? Okay, så mangler jeg sådan set bare at fange én fisk. Så den står jeg lige og venter på. Og så kan vi jo sådan set gå hen til Fisker Jens. Det ligner lidt, at han er i gang med at nynne en melodi eller sådan noget. Halløj, Fisker Jens. Han har sådan nogle noder over sit hår. Nå, nu forsvandt tingene på jorden, det vil sige inklusive min fiskestang. Men det går. Vi prøver bare igen. Sådan der. Jeg afleverede lige min fisk og fik 1000 kroner. Fik du 1000? Ja, det er så dollars, men... ja, dollars. Okay, men det giver jo super godt så. Og det er igen noget, man kan gøre hver 24. time. Så når I ranker op til B, så kan I altså gå direkte ind til Fisker Jens og sælge en masse af jeres dejlige fisk. Man kan selvfølgelig også koge det, og så bruge det som mad, i stedet for at man skal hen og købe en masse mad hen i shoppen i stedet for. Men nu kan jeg se, at der kommer en fisk. Yay! Ja, jeg fik min 10. fisk. Nice. Tror jeg. Hvor er den henne? Den er der. Åh, jeg troede lige, den var væk. Nu var jeg simpelthen bare under vandet. Men jeg går lige hurtigt hen og sælger det, Emil. Op. Sådan der. Jeg tror bare, jeg skal højreklikke på ham. Skal jeg ikke det? Jo, det tror jeg. Okay. Vær skofisker, Jens, så kan du få dem at spise. Du søger 1000 penge. Super, super fedt. Emil, jeg har lige købt en øksør. Det kan jeg også se, du har. Vi skal nemlig ned til sukker- og træfarmen. Ja, yeah, der er simpelthen så mange ting, man skal vise, når man lige er ranket op. Det er der. Og der står hug og sælg goderne. Så der må være nogle goder hernede. Der er sugarcane. Hvad står der her? Skal sælges i black market. Find det. Okay. Vi har jo ikke fundet black market endnu. Det kan være, vi skal det i næste afsnit. Det kan være, vi skal det, ja. Så, men i hvert fald, vi skal have hugget en masse af de her sugarcanes her, sådan så vi kan sælge dem i næste afsnit, fordi vi ved jo ikke, hvor black market er endnu. Nej. Så, men ja, nu har vi da i hvert fald fået hugget hele farmen her, og så kan vi jo bruge vores økse til at hugge noget træ. Så det kan vi jo sælge lige derovre. Lige, og vi kan bruge det til at dekorere noget i vores celle. Det kan vi i hvert fald. Men ved du hvad, imens vi står og hugger det her, så tænker jeg, at vi bliver nødt til at afslutte episoden. Det kan være, vi skal det. Og I skal i hvert fald have super mange gange tak, fordi at I gad at kigge med. Og husk at smide et like, hvis det var i nød afsnittet. Og så håber vi, at I ser med i næste afsnit igen, hvor vi finder Black Market. Yeah.